hendes rygte ramponeret. Lørdag aften koger til. Alle mine små veninder spørger igen med røde kinder. Hvem har musik Gennemdør lille Anne-Marie. Alle de dydige parader møder sprængs af jalousi. Og ude fra de glor på hendes gadedør, som kører på en ladedør. Selv er de nemlig nogle flade kører, som ingen mand kan lide. Smækfuld af sladder og ballade spørger hele Busterby. Hvem har musik gadedør? Lille Anne-Marie, det er mig. Hjemme var der bank på lynets slag. Pigens gamle fik en prop. Alle lejlighedens vinduesfag var den svært lukket op. Og igen flere gætter hørte man den brede fader. Hvem har krydset i din gadedør, lille Anne-Marie? Nå, har du mistet noget adfør? Svar din kolibri. Og hvor skal du hen i den balladebør? Med stridfjer og facadeslør? Er du måske ambassadeklør? Fy, føj, shit! Du skal vist have dig på balladebør. Samtalen er forbi. Hvem har musik gadedør? Lille Anne-Marie. Mig? Hele gaden hørte øretævens jask, og efter far forsvandt ned i ved i fred og sparkøv. Væk fra den tøse fjert! Men på tredje sal derhjemme lød nu moders blide stemme. Hvem har du kysset i din gadedør, lille Anne-Marie? Ham der, det lange orangelle rør, ham kan jeg ikke lide. Hvor kom jeg selv i gang til skattefør? En aften gik en gadedør, og så måtte hun gå på sine flagfører. Helt hjem var spræng forbi. Så nu får jeg kaffe med roulade, hvis jeg blot vil sige. Hvem har musik gadedør? Lille Anne-Marie. Det er da mig. En lille Anne-Marie har øvelse i at lukke munden i. Men det er vel nok en prøvelse, at gå gennem Busterby. Når hun kommer over på drengene, meget højt og gennem trængene. Hvem har musik gadedør? Lille Anne-Marie. Før blev hun kun i chokoladefrøer. Den tid er forbi. Ham der, det lege orangelle rør, jeg stod så efter adfør. Han var en pige i hver gadedør, i hele Busterby. Selv om hun har raffineret før, går jeg på frieri. Hvem skal jeg kysse en gadedør? Lille Anne-Marie. Mig. Hej. Dag. Dag. Ved du, hvem jeg ville gå? Nej, jeg skal ordentligt købe Insta-fejl. Nå. Hvad er det, hun hedder? Du kender hende godt. Hun er sådan en lille lyshåret, lille lyshåret... Hvad er det, hun hedder? Nå, ja. Ja, jo, hende kender jeg godt. Det er hende, den lille lyshårede. Hvad er det, nogen hedder? Ja, hun er gift med ham, rødhåret. Ja, ja. Ja, og de har samme efternavn. Ja.
Ja, jo, det er hende, den lille lyshårede. Hun er gift med ham, den rødhårede. Det er ham, der kører i sådan en... Hvad fanden er det nu, det hedder? Nej, jeg har det lige på... Hvad er det nu, han hedder? Pum! Ja, det er den, jeg har det lige på. Altså, man sidder inde i, og de kører i gaderne. Østerbrogade. Nej, altså, man sidder til venstre i den, og de holder parkeret langs kantstenen, og det vrimler med dem ind i byen. Nå, du tænker ikke... Nej. Du må ikke hjælpe mig. Jeg ved selv. Hvad fanden er det nu, det hedder? Du tænker ikke på sådan en, der siger... Pum. Hvad har? Ja, sådan en, der siger... Pum. Ja, man sætter sig over skrøjs på den, ikke? Og når man så starter den, så siger den... Pum. Nej. Altså, de her, de spinner mere sådan... Wow. Nej, så ved jeg ikke, hvad du mener. Nej, jeg troede du mente de der med ham manden foran, der siger... Ding, ding. Nå, tøf, fly, tøf, fly. Nej, ikke de der. De der kører ud af... Dem jeg snakker om, de kører ind i selve... De der, du snakker om, jo, de kører helt ud ved over ved... Dem jeg snakker om, de kører ind i selve, ind i... midt i. Ja, midt i alle de der. Ding, ding. Gadong. Nej, det er sgu ikke den, jeg mener. Kan du ikke huske, det var sådan en, vi kørte i den 19. april 1949, da vi var ude at se pokalkampen mellem B1903 og KB? Jo, det var den der fantastiske kamp, hvor B1903 vandt 3-1 over KB. Ja, Alex Friedman scorede 2 mål, og Arne Sørensen 1. Ja, på vej hjem, der tog vi hele turen. Først til 7 små, der fik vi en dejlig fransk bøf, jeg sætte den efter kamp 36 til. Og vi fik ananas og flødeskum og kaffe og cognac og... Nå nej, du fik grammarie. Regningen blev på 49 kroner og 80 øre. Ja. Og bagefter tog vi den helt store tur. Først på Montmartre og så på Hongkong, hvor vi mødte Lea Andersen og en hustru. Og deres grandonkel Engelhardt Rungsted. Ja, kan du ikke huske, det er sådan en åndssvag celeste. Butolino-hat på hovedet. Bossolino-hat på hovedet. Ja, med næsten grønt tegsilke på. Og fasanfjer. Ja, han er onkel til. Hold kæft, han er onkel til hende den lille lyshårede. Jamen, det er det, jeg mener, ikke? Det er hende, den lille lyshårede, hun er gift med ham, den rødhårede, og det er ham, der kører i sådan en... En rengøringskone. Nej. Den har sådan 4 runde... Børn, ja, en rengøringskone med 4 runde børn. Ja. Kom herned. Ja. Kan du ikke huske, det var sådan en, vi kørte i, da vi skulle ud til Roskilde og videre ud til den her lille landsby? Jo, med den lille krog, med den lille dør, man skulle ind af for at komme ind i den lille krog. Ja, og vi spiste stegte... Nå ja, og sovsen var så varm som bare... Sovsen var så varm som bare... En ko? Nej. Skud forbi, Jørgen. Skud forbi. Sovsen var så varm som bare... hvad satan er han ham dernede? Sovsen var så varm som bare... Christensen. Christensen. Altså, en sovs kan sgu da ikke være varm som bare Christensen. Altså, det var sgu da det, du sagde, han hedder ham, der bor dernede. Kæft, en kvindet. Nå. Så kan jeg det mindste huske, hvad vi fik til dessert. Der fik vi... Ja. Med rød sovs. Ja, som man hælder ud over. Buddinge? Der bor hun sgu derude. Hende den lille lyshårede. Kan du så ikke huske, at vi var færdige med at spise, så skulle vi gå en tur, og så skulle vi gå over sådan en, du ved, når man skal op på den anden side af sådan noget vand, ikke? Så kan man først op, og så kan man hen, og så kan man ned, ikke? Så ved du godt, hvad jeg mener. Nej, så ræk mig hænderne, kom.
først går man op over dig, hen over os og ned over mig. Så ved du godt, hvad jeg mener, ikke? Nej, det er op og bakke, det her. Jamen, så kan vi få Haldor til at hjælpe. Kom her, Haldor. Ja, kom. Nej, han er islæng, han falder ikke i skidt. Kom, Jørgen, så kan du gå derover. Altså, du stiller dig der, du får lige hovedet. Op med hænderne, Haldor. Ja, så skal du stå der og sige tøf. Sig så tøf. Tøf. Nej, Jørgen, du skal sige tøf. Hele tiden tøf. Hen over vandoverfladen. Og så har du sådan en, der drejer rundt om bag i, ikke? Sig så tøf. Tøf. Tulser. Nej, Jørgen. Se nu, hvad du har gjort, dit dumme svin. Du skal ikke tude på den måde. Du skal tude ligesom op ad en skorsten. Man kan sgu da ikke tude op af en skorsten. Hvad vil du så tude op af? Hov. Vi skulle nødig ende i det rene pjat. Nu må du komme! Så kommer jeg. Lille Haldor, og jeg venter på dig. Tøf. Jeg har maskinskade. Tøf. Tusser! Tut! Det var sgu det, hun hed. Det bliver lille lyshåret! Har de nogensinde prøvet at skrælle 12 pund kartofler med en kam? Det har jeg.
Jeg er nemlig enlig far med 2 børn. Det er jo så moderne at være enlig far. Men det er fandme mig besværligt. Det hele begyndte, da min hustru forlod mig. Og tog det hele med. Undtagen 2 børn, 3 tallerkener, et billede af Stavning, nogle småting og en kamp. Og det er jo til at overse, når man bor i en etværelses med kammer. Men det er ikke nok, når sønnen har fødselsdag. Han kommer og fortæller, at han har inviteret 17 gæster til flæskesteg med rødkål og brunede kartofler. Heldigvis er han det i god tid, så jeg slog op i kogebogen, og der begyndte det hele. Der stod for det første, havde jeg ikke de redskaber, jeg skulle bruge, men man kan da gudskelov bruge tænkeren. Så altså, jeg skrællede de 12 pund kartofler med en kam. Det tager 7,5 time. Men bagefter skal sådan nogle bæster jo koges. Det gjorde jeg i et tindaskebæger. Jeg satte de første over i onsdags, og resten er næsten færdige. Så er der rødkålen. Det er i og for sig ikke så svært, men den er lidt vanskelig at snitte, når man kun har en hammer, en neglefil og en neglesaks. Og så må jeg tilstå i den forbindelse, at en kaffekande vel ikke det mest ideelle at koge rødkål i. Men de sidste par dage havde givet mig en vis rutine. Hver gang rødkålen stak op af tuden, så var den kogt. Og så hældte jeg frisk rødkål på kanden. Sådan en flæskesteg til 17 personer. Det er jo nærmest en halv gris. Skal jeg ridse den, spurgte slagteren. Det er for der er Gud i himlen, du ikke skal. Tror du, jeg vil have mad med ridser i? Jeg har ikke nogen ovn. Men jeg havde vasketur. Så altså, jeg listede ned i kælderen med den halve gris og kogebogen. Inden der havde jeg skiftet kartofler i tindaskebæret og hældt frisk rødkål på kaffekanden. Der står ikke noget i kogebogen om, hvorvidt sådan en steg skal finsteges eller kogesteges. Men jeg ville ikke risikere, at den ikke blev mør. Så jeg kørte den på begge programmer. Har de nogensinde set sådan en steg drøne rundt i en vaskemaskine? Det er et syn for guder. Det kan ikke beskrives. Det skal ses. Og tænk så, at så stor en steg kan krybe så hurtigt. Pludselig var der en grøn lampe, der lyste. Tilsæt skyllemiddel. Det stod der ikke noget om i kogebogen. Men jeg gjorde, hvad maskinen sagde. Man er vel et moderne menneske. Til sidst fik den en tur i centrifugen, så svær den kunne blive sprød. Så var der sovsen. Det er i og for sig heller ikke så svært. Jeg tog bare andet hold skyllevand og tilsatte mel. Men jeg indrømmer, at jeg fik hældt lidt for meget mel i. Den var lidt svær at røre rundt med mit penalhus. Men efter jeg havde sidet den igennem mine netunderbukser, så blev den som en helt fin. Det er den reneste steg, jeg nogensinde har set. Jamen. Selv laurbærbladene blev hvide. Så gik jeg i krig med de brunede kartofler. Det er i og for sig heller ikke så svært. De fik en gang højfjeldssol, 3 minutter på hver side. De første blev lidt skoldede, men det gik over efterhånden. Det eneste, der irriterede mig, var de kartofler, der havde øjne, som jeg måtte give beskyttelsesbriller på. Til sidst åbnede jeg en dåse rødbeder med mine blyantspidser, og så var maden færdig. Men tror I, der var nogen, der ville have den? 0. Børn i dag er kredsende. Det skulle være så moderne at være enlig far. Det er fandme mig besværligt.
Der er et hul midt i spanden, kære Lisbeth, kære Lisbeth. Der er et hul midt i spanden, kære Lisbeth, et hul. Så stop det, kære jo, kom, kære jo, kom, kære jo, kom. Så stop det, kære jo, kom, kære jo, kom. Så stop det. Med hvad skal jeg stoppe det, kære Lisbeth, kære Lisbeth? Med hvad skal jeg stoppe det, kære Lisbeth? Med hvad? Med strå, kære jo, kom, kære jo, kom, kære jo, kom. Med strå, kære jo, kom, kære jo, kom. Med strå. Men strå er for lange, kære Lisbeth, kære Lisbeth. Men strå er for lange, kære Lisbeth, for lange. Så kort dem, kære jo, kom, kære jo, kom, kære jo, kom. Så kort dem, kære jo, kom, kære jo, kom. Så kort dem. Med hvad skal jeg kort den, kære Lisbeth, kære Lisbeth? Med hvad skal jeg kort den, kære Lisbeth? Med hvad? Med kniv, kære jo, kom, kære jo, kom, kære jo, kom. Med kniv, kære jo, kom, kære jo, kom. Med kniv. Men kniven er slut, kære Lisbeth, kære Lisbeth. Men kniven er slut, kære Lisbeth. Så sliv den, kære jo, kom, kære jo, kom, kære jo, kom. Så sliv den, kære jo, kom, kære jo, kom. Så sliv den. På hvad skal jeg slive den, kære Lisbeth, kære Lisbeth? På hvad skal jeg slive den, kære Lisbeth? På hvad? På en sti, kære jo, kom, kære jo, kom, kære jo, kom. På en sti, kære jo, kom, kære jo, kom. På en sti. Men stenen er tør, kære Lisbeth, kære Lisbeth. Men stenen er tør, kære Lisbeth. Tør. Så vand den, kære jo, kom, kære jo, kom, kære jo, kom. Så vand den, kære jo, kom, kære jo, kom. Så vand den. Med hvad skal jeg vande den, kære Lisbeth, kære Lisbeth? Med hvad skal jeg vande den, kære Lisbeth? Med hvad? Prøv vand, kære jo, kom, kære jo, kom, kære jo, kom. Prøv vand, kære jo, kom, kære jo, kom. Prøv vand. Hvordan får jeg vand, kære Lisbeth, kære Lisbeth? Hvordan får jeg vand, kære Lisbeth? Hvordan? Tag sådan, kære jo, kom, kære jo, kom, kære jo, kom. Tag sådan, kære jo, kom, kære jo, kom. Tag sådan. Der er et hul midt i spanden, kære Lisbeth, kære Lisbeth. Der er et hul midt i spanden, kære Lisbeth. Et hul. Jeg har fået en ny lillebror, Thor. Han har ligget i min mors mave meget længe. Det er jeg nu også. Jeg så ham slet ikke. Men jeg er så glad for min nye lillebror. Men jeg synes nu hellere, at vi skulle have beholdt storken. Men de skulle absolut have den unge. Og derfor så har jeg fået den her hoppegynge, sådan så hver gang der er noget med min lillebror, så kan de komme mig herop og så hopper. Og det er da også meget sjovt, men ikke hele dagen. Det klemmer. Hvis det var min lillebror, der skulle op, så ville det ikke klemme. For han er ikke nogen tab. Mærkelig unge. De kalder ham for søster. Hvorfor er de lige pludselig ikke tilfreds med mit arbejde længere?
Jeg ved da, hvor meget tandpasta der kan være i en tube. 9 meter. Min mor, hun skældte ud, da jeg prøvede at vise hende det på væggen og på gulvtæppet. Gravide kvinder, de er så nærtagende. Det er altid os, der skal det hele. Det er altid jer, der har alle fornøjelserne. Jeg prøvede på at være solidarisk overfor hende. Jeg kastede op hver morgen. Jeg ved da godt, hvordan man får det lille barn derinde. Men jeg kan ikke forstå, hvordan man forstår den ind bagefter. Det er da også meget brutalt at have sådan en lille barn indspærret sådan en lille rum i 9 måneder. I kan tro, jeg kan godt huske det. Man har ikke andet at lave end at sparke og skrive sit navn på væggen. Og så det, de spiser, det plumper lige ned oven i knolden på en. Rosenkål er de mest irriterende Pinocchio-kugler i hele verden. Og i 3 måneder var min mor pludselig helt vild med rabarbergrød med persillesauce. Og man keder sig. Så derfor så prøvede jeg på at komme en bold ned i munden på min mor, mens hun sov, sådan så min lillebror kunne få noget at lege med. Straks super! Jeg ville ønske, vi kunne bytte ham væk, men det kan vi nok ikke, for vi har allerede brugt ham i 8 dage. I kan godt tro, det er ikke særlig sjovt at blive gammel. Der er ingen, der interesserer sig for os gamle mere. Vi kan bare sidde der på potten og vente og råbe, mor, jeg er færdig. I gamle dage, der kom de løbende og sagde, nej, så en fin pøllepus har jeg lavet. Kom alle sammen og se Pusers fine pølle. Og så kom de løbende alle sammen og sagde, nej, hvor er Puser dygtig til pøller. I dag der gider de dårligt nok glo på den, selvom jeg kommer ind til bordet og viser. Hen i børnehaven, der skal vi lære at sige farvel til vores mor, uden at komme til at græde. Og i går, der kunne jeg læse den, farvel mor, pas godt på dig selv. Jeg kommer hjem ved 5-tiden, hvis ikke jeg først lige tager en mælk sammen med gutterne. Jeg er færdig med Gurli Margrethe. Hun har fået sin regnrum tilbage. Gurli Margrethe siger, at hvis hun får bryster, så vil hun være filmskuespillerinde, og hvis hun ingen får, så vil hun være bibliotekar. Hvad hævle? Det må jeg ikke sige for min mor og far. Første gang jeg sagde det, så grinede de og sagde, sig det igen, og så råbte jeg, far, hævle! Så ringede de op til farmor og sagde, nu skal du høre, hvad lille Puser kan sige. Og så råbte jeg, far, hævle! Så grinede farmor. Hvis jeg siger det i dag, så bliver min far stegtørset og siger, jeg vil ikke høre det sprog i mit hus for helvede. Jeg kan også sige ligesom en prut. Hen i børnehaven, der kan vi alle sammen sige ligesom en prut. Det er så sjovt at få en tør, fin nummer, og så komme ned på gulvet, og så sidde og sige, og så sidder helt stille. Så bliver frøken så underligt træt i ansigtet. Men hun lader som ingenting. Og så siger vi alle sammen. Så begynder frøken at græde over alle de tørre numre, hun skal lave. Og så siger vi alle sammen. Så begynder hun fra en ende af. Og badå, det har jeg også lært at sige. Og badå, dordrej. Jeg kunne faktisk godt gå, allerede da jeg var 10 måneder. Men jeg var da ikke så dum at sige det til nogen. Jeg vil nemlig bæres. Det er meget farligt at gå. Man kan slet ikke stole på de voksne. De sætter sig bare ned på huk og råber, hvem kommer først til mig? Og når man så har gået 10 kilometer og nået næsten helt derhen, så rykker de bare længere tilbage. Og råber, hvem kommer først til mig? Og så falder lille Puser, og så råber de op ad dår, dreng, dår. Nogle gange, så leger jeg sådan en sjov leg med min mor og min far midt om natten. Det starter altid med, at de ligger over i den store seng. Og så begynder de at puste.
Ligesom sådan nogle rigtige brohester. Og så begynder jeg at rejse mig op, og så begynder jeg at hoppe. Og så bliver der helt stille. Og så bliver jeg også helt stille. Og når der så har været helt stille meget længe, så begynder de at pruste igen. Og så begynder jeg at hoppe igen. Og så siger far altid, så kan det også være lige meget. Og så er det, jeg råber, og bagte! Her står jeg med et øje, der er farvet mørkeblåt. Og det er jo sjældent tegn på stor succes. Jeg kom uskyldigt til det, og nu skal jeg kort og godt berette for dem, hvordan det gik til. Det var på grund af en lille mis, for den var væk og var for lille til at løbe hjemmefra. Det var en hundkat, der hedder Kiss. Det samme hedder fruen inde i siden af. I aftes var jeg ude og lede efter katten, og jeg er sikkert overblevet højt i sommernatten. Jeg stod ved hækken og råbte Kiss, og så kom altså nabokonen som en mis. Så derved var jeg hvirvlet ind i skæbnens rænkespind. Der stod hun som en brandvarm drømmesyn. Så viskede hun stille, men alligevel højt nok til, at jeg kunne høre, hun stammede fra Fyn. Du blev bønhørt, her har du Kiss. Jeg hørte dine længselskallen og forstod, hvad det betød. Jeg sagde, jeg søger en lille mis. Så sagde hun, ja, den er sort og silkeblød. Ja, den var sort, det kunne jeg dårligt nok bestride. For i det samme slog hun kimono til side og sagde, her er den, værsgo og kig. Signalementet passede lige på en prik. Nu vil jeg berette, at jeg er min kones mand, og jeg vil selv betegne mig som kysk. Men lidt forandring fryder jo så længe som man kan. Og min derhjemme, hun er blot og jysk. Moralen sejrede, jeg sagde for Kiss. Må jeg have lov til lige at slå fast med 8 tommer, så at det må være en kedelig mis. Så sagde hun, hvad ved du om det med prøvedæft? Jeg sagde, det er en misforståelse for fanden. Så sagde hun, tyst, lad være ro, du vækker manden. Og jeg skal love for, at han blev vagt og kom i 120 kilo slæmespragt. Han sagde, hvad fanden kunne lave du herude midt om natten? I morgenkåb og på bare ben. Så sagde jeg, det er en vej derude efter missekatten. Så var det, at han langede mig ind, og så forsvandt han med samt sin Kiss. Og i det fjerne kunne jeg tydeligt høre et par ekstra slag. Givet han havde den sorte mis. Nu mener jeg selvfølgelig den, der siger miau. Så hvis din egen lille kat er blevet borte, så find en mænd, husk på, at der er mange sorte. Så hvis du møder en mis på vejen, så se for guds skyld efter, at det er din egen. For den har nemlig altid tydelige kendetegn. Kiss! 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 Nå, hvad skal vi så finde på? Hvad med vi leger den med de 20 spørgsmål? Ja, den er morsom! Hvordan er den? 20 spørgsmål.
Er det ikke den der, man kommer hjem sent om natten, og konen opdager, at man har puder på kraven? Nej, Ulf, det er den med de 40 spørgsmål. Jeg tænker på den med de 20 spørgsmål. Det er den, der var i radioen for 20 år siden. Der er en, der tænker på noget, og så skal de andre gætte, hvad det er. Den er fin. Dirk, du tænker, vi andre, vi gætter. Alright. Jamen, så tænker jeg på min svoger, Neglerenser Jensen fra Nibe. Ham er der aldrig nogen, der tænker på. Nej, du skal sgu da ikke sige, hvem du tænker på. Alright. Jamen, så holder jeg lige for ørerne, så I ikke kan høre, hvad jeg siger. Det behøver du ikke at bede os om. Det gør vi altid, når du er på scenen. Nu er I sikre på, at I ikke kan høre noget, ikke? Jeg har stukket fingrene helt ind i vokskabinettet. Kan I høre, hvad jeg siger? Nej, det var godt. Hvem skal vi tænke på? Jeg har det. Gå lige lidt væk. Jeg har det. Jeg tænker selvfølgelig på mig. På mig selv. Dirk Passer. Det er en kolossal idé. Så, nu må I gerne komme. Vi er klar. Hvad har? Vi er klar. Har du tænkt? Ja, godt. Så starter vi. Er det noget, der tilhører planteriget? Nej. Mineralriget? Nej. Så er det altså dyreriget. Er det Jørgen Ry? Nej, det er et menneske. Død eller levende? En usædvanlig varm og levende personlighed. Er det en kendt personlighed? Det tør man vel nok fint antyde. Er det mig? Nej. Er det en skuespiller? Ja. Og han er kendt? Ja. Og en varm og levende personlighed? Ja. Og det er ikke mig? Nej! Nej! Det er så svært, den her. Er det en morsom skuespiller? Meget morsom. Så må det da være nu din kæft. Morsom. Karl Stikker? Nej. Paul Reichhardt? Nej, men I nærmer jer. Altså, tænk jer nu godt om, ikke? Når folk ud og more sig en aften, hvem er det så, de styrter ind for at se? Hva? Kom så! Henning Moritzen? Nej, men tappen brænder. Moritzen? Er det virkelig helt dernede, vi skal? Ned? Vi skal ikke ned. Vi skal op. Helt deroppe i toppen. Øverst oppe. Buster? Jeg sagde oppe. Eskil fra Svendborg. Eskil? Nej, det er ikke Eskil. Jamen, hvem er det så? Der er ikke flere. Nå, er der ikke det? Gud fader bevar mig vel. Se en møglej, den her. Se en dum og pjattet møglej. Preben Kaas? Hvem? Preben Kaas? I behøver jo ikke at skrabe bånden, vel? Altså, kom nu. Du da ikke. Hvem er det folk, de forguder? Hvem er det, de elsker? Kom nu med det, kom nu. Det. Du er sikker på, at det er mig? Ja. Kom nu. Det. Din Martin? Det er sgu ked af det, gutter, ikke? Kom nu, tag nu sammen. Der er kun et spørgsmål tilbage, ikke? Kan nu rigtigt dengang. Pas! Ja, selvfølgelig. Det siger jo sig selv. Hvorfor har jeg ikke tænkt på det? Ja, ikke? Kom så med det. Pas! Pastor Krogager. Det var det sidste spørgsmål, at I kunne nænde det. Hvem var det så? Dirk Passer! Nå. Ja, det kunne I selvfølgelig ikke gætte, vel? Jeg er jo ikke morsom. Jeg er ikke skuespiller. Jeg er røven af flere division. Så de har kommet nu tilbage. Lad nu være ked af det, ikke? Nej, jeg vil ikke!
Dirk, kom nu. Ved I hvad jer? I dumme! Kom nu tilbage. Det var ikke for sorter. Det var bestemt ikke for sorter, at vi ikke kunne regne ud, at det var dig selv, du tænkte på. Vi gættede jo bare. Ja, I gættede bare, ikke? Ja. I vidste, og orkestret vidste, og lyder lyser, og syns folk vidste det. Kom nu, Dirk. Jeg har en idé. Jeg vil ikke mere. Jeg har en idé. Nu spørger vi, om du er noget fra dyreriget. Så svarer du, ja. Og så siger vi svaret. Er det okay? Alright. Så må jeg altså også love at gætte rigtigt denne gang. Ja. Ja, det lover vi. Er du klar? Ja! Er du noget fra dyreriget? Ja! En gammel frikadelle? I dumme! Men det kan jo gøres med lidt lykke og held. Først så bliver man født, og så bliver man